lige vente den for ham, ikke? Ja, det er selvfølgelig over for det. Nej, jeg er skarp, Rasmus. Nej, det drejer overhovedet ikke. Nej, det kan ikke dreje om det her. Det er mega svært at dreje om det her. Bare lige så du ved, så er det kun den her bremse, der virker. Cykelhjelm. Ja, jeg ved det. Det skal du gøre. Det er ikke sikkert forstå til. Eller fordi det ved jeg ikke. Du skal bare ikke dreje så meget på det. Du skal bare dreje. Du må selv bestemme. Du kan med det. Eller uden det. Okay. Op med støttefoden. Og du skal, ja. Der er ikke støttefod med. Ja, men lige. Når du er nej, jeg skal bare lige se. Når det er, du kører, så skal du sætte dine fødder op på den. Du skal bare. Du må godt dreje lidt mere. Pas på op igen, når du skal dreje. Har han lånt din cykel? Nej, det har vi. Har han det, far? Han fandt en i sin pose. Nej, det er der ikke plads til at dreje der, Freddy. Det er der ikke. Nej, jeg skal køre helt ud siden for. Nej, det klarer han ikke. Nej, Freddy, for helvede. Klar, den er fint. Hold det med, Freddy. Det var svært at dreje med, ikke? Helt vildt. Jeg stopper, mand. Eller hvor?